Ja, lige præcis. Per Ørum Jørgensen er tilbage på kontoret. Efter 5 lange dage med finanslovsforhandlinger er der masser at samle op på. Kan du ikke sende en mail til mig igen? Jeg synes ikke, jeg har fået noget. Som Kristendemokraternes eneste repræsentant i Folketinget har han 36 ordførerskaber og omkring 150 mails om dagen, han skal forholde sig til. Jeg lige min mobiltelefon, der lå 26 beskeder på min mobil. Den anden dag gik mailsystemet ned på grund af alt for mange beskeder, så Kristendemokraten er nødt til at prioritere. Jeg har ligesom fokus på nogle særlige emner, og så er der nogle ting, jeg må lade flyde, og som jeg ikke bruger så mange kræfter på. Beskæftigelsesministeren, okay. I Helge Adam Møllers indbakke vælter det også ind med udvalgsbilag, rapporter, interne mails og dagsordner. Præsidiemødet i morgen, det er også en af de vigtige. Der ligger også 100 sider. Da han startede i 1984, modtog han under 100 stykker papir om ugen. Nu viser hans seneste optælling, at han i dag får 9.000 stykker papir i ugen. Altså 1.800 sider hver dag, han burde læse. Og det er fuldstændig umuligt nu, om jeg så arbejder 24 timer. Og det synes jeg er lidt frustrerende, og jeg tør slet ikke tænke på, hvordan det bliver i fremtiden, hvis man fortsætter på den her måde. Det stigende arbejdspres kan få alvorlige konsekvenser, frygter en ekspert. Det kan betyde, at der opstår lovsjusk, at medlemmerne stemmer for noget, de ikke ved, hvad er, som de sidenhen fortryder. Helge Adam Møller er nået gennem de første mails, forud venter brevene. Og det er det post, jeg har modtaget i dag. Det skulle helst være sådan, at det man modtog i hvert fald er det vigtige, det havde man tid til at læse, og det har man ikke mere.